Skal vi ind på det der Danish RP, eller hvad? Hvordan kommer man derind? Jamen, hvordan får jeg sådan en whitelistning? Jeg skal have en whitelisted server. Jeg skal ikke bede om de der plebserver der, hvor der er dødelige mennesker inde på. Jeg kan ikke skrive den i Steam. Whitelist-ansøgning. Det er derfor, jeg hader RP. Hvorfor skal det være så svært for at komme ind og spille et computerspil, altså? Kan nørderne ikke bare fucking åbne hjemmesiden, så jeg kan skrive en ansøgning, mand? Hvordan kan ansøgninger være lukket, mand? I kan sgu da bare have jeres mailadresse åben. De får mange ansøgninger, bro. Luk mig nu bare ind. Kian, kan du ikke fortælle en eller anden ejer, at jeg skal ind eller sådan noget? Skip in the queue. Scripts og tredjepartsprogrammer kan medføre permanent udelukkelse af serveren. Findes box glitches fejl eller lignende, skal det øjeblikket meldes til staff og må ikke bevidst udnyttes. Det er spillers eget ansvar at gennemlæse og holde sig opdateret på alle regler før påbegyndelse efter man RP'er på serveren. Åh, ja. Power gaming må aldrig udnytte. Hvad fuck er power gaming? Kør ikke op ad bjerg, hvis din bil ryger. Kørsel på uærligt skroft terræn i forhold til køretøjet, det der gælder også i kørsel i metroer. Ej. Kan folk ikke få sig et rigtigt liv, hvis det er det, de gerne vil have? Jamen, det er simpelthen for dryer til mig, det her. Kan man blive bandet for det her? Benytte vandet til at undslippe politiet. Svømme ud i intetheden. Man kan godt svømme lidt, men husk din karakter ikke OL-svømmer. Har du tykker om? Jamen, chat, hvorfor er det, I sidder og recommender en eller anden lorteserver, der er lukket? Hvorfor fanden skulle jeg have ind, når ansøgninger er lukket alligevel? Så kan det sgu da være lige godt. Ikke en lorteserver, jamen. Hvorfor fanden er det, I anbefaler en server, man ikke kan komme ind på? Kina er i gang med for dig. Hvordan ved det? Det er RP, ja. Jeg vil gerne spille RP, men der er ikke nogen server, der lukker mig ind. Let me in! Chat, nu skal I høre her. Jeg skal ikke ind på jeres fucking folkeskole-RP-server, hvor jeg bliver streamsniped af en eller anden, der hedder Kevin, og sidder bærest i klassen. Det skal jeg kraftigt ikke bede om. Jeg skal bede om en ordentlig server. Skriv en ansøgning, du kommer ikke bare ind, fordi du er kendt. Hvorfor ikke? Chat, jeg går ud fra, at hele ansøgningsprocessen, den er der, fordi at man ikke gider have små fatsvage børn ind. Hvis man i hvert fald ligger top 10 i Danmark, kan vi så ikke blive enige om, at man ikke er en fatsvage dude, der griefer. Burde ikke lade sige sig selv? Du kender jo ikke reglerne. Nej, men reglerne vil common sense. Man skal bare forestille sig, altså, at det er, at man ikke gider være ude i den virkelige verden, så hopper man herind i stedet for. Så hvis man er fed overvægtig, så skal man også være det herind. Hvis det er din tilgang til arbejde, så får du en shit i tid med det. Det er folks sekundære liv. Så skal vi altså ikke sidde og prædike om, at gaming det er godt for unge mennesker, de kan møde hinanden og sådan noget der. Hvis de glemmer, at de lige findes i virkeligheden. Ingame shit blev real life shit. Hvorfor det? Why is that? Drama i RP blev til drama i AL. Jeg skal altså. Jeg ved altså, uanset hvad drama det er, jeg tror godt, man kan lukke den og slukke den rimelig hurtigt ved bare at sige, at du sidder og bruger 10 timer om dagen på GTA. Du har faktisk ikke så meget at skulle sagt ud i samfundet. Hvis man bare fyrer den en gang, så er det sådan, du ved, hver diskussion, den er sådan. Bare fordi jeg er en gamer, så har jeg altså noget at sige, ja, in-game i det demokrati, du har lavet på din RP-server. Nogle tager personlige ting med ind i RP og ting i RP med URL. Men folk mærkelige. Jeg skal også lige have downloadet GTA. Hvor gør man det hen? Social. Altså, jeg fik jo GTA 5 gratis inde på Epic Games. Jamen chat, jeg skal bare bede om en ordentlig server. Altså, kan det ikke være sådan, danske streamers, de bliver enige om at spille inde på den samme server? Så man bare ved, at det sådan er, du ved, sådan en god content-server. Danish RP er det bedste, det er alle streamers, der er den. Godt så forklar mig, hvorfor jeg kan komme ind på serveren, når jeg er streamer. Hvis den er så streamer-friendly, så burde de sgu da også kunne lukke mig ind. No pixel. Kontakt Benson, han er ejeren. Nej, Benson, det er min kammerat. Alle streamer nærmere, alle der spiller derinde begyndt at streame. Ja, det er true. Rockstar. Altså, jeg ved ikke, hvad fanden er mit login? Scan for installationer. Få kontakt Danish RP via deres Discord support. Der er ikke nogen rum, man kan skrive i derinde. Vi skal bare Hyperrun tilbage. Vi skal bare bede om en ordentlig server, der er proaktiv for at lave noget med streamer. DRP-ansøg server lukker bare alle ind, fordi de streamer. Det skal der bare bede om så. Jamen chat, hvad er forskellen på content RP og realistisk RP? Hvad er forskellen på det? Content er, hvor man kan lidt mere realistisk og sådan et realistisk liv. Okay, så realistisk RP, det er for dem, der ikke gider bevæge sig udenfor. Content RP, det er for dem, der faktisk godt kan lide at spille spillet sjovt. Okay, så skal jeg nok bede om content RP. Hvad for en server skal jeg så gå ind på der? No life. Jamen, jeg har ansøgt til den der no life på et tidspunkt. Men jeg kommer aldrig videre med det. Jeg tror, jeg sidder og tager på frames lige nu, fordi jeg så downloader. Det kan da ikke passe. Men skal man godt nok have en karakter, inden man hopper ind? Er det ikke noget, man bare kan finde ud af? Ja, vi lavede Lars Vingborg sidst. Det var sgu meget sjovt. Det kigger også fucking godt for de videoer, se det. Kører galt til køreprøven. Holder den så bare farten, eller hvad? Undskyld mig, her kørelærer, men er der en måde? Fordi jeg har lidt problemer med foden. Er der en måde, man kan sætte fartpilot på? Jamen, der sidder sådan en knap, hvor der er sådan en lille, hvor der står et chat på. Ja, og hvordan fungerer den? Chat. Hvad er det her? Skal vi tage den der? You're fake and a fraud. Det er så mye, den skriver. Booking til samtale. Ja, okay. Hej, kan jeg bede om en colat? Skal vi snakke med amerikansk accent? Okay, det kan da være meget sjovt. Skal vi være amerikansk? Okay. Eller, jeg er 39 år. 1,89. Lidt tykt. Meget, meget tykt bygget. Howdy.
Chris McDonald. Tyk bygget, stærk i ansigt, solrød barndom, vokset op på en gård med, og vokset op på en gård hos min tante og onkel, fordi mine forældre kørte galt i deres pickup truck. Haft en lidt hård barndom, men havde min onkel til at opvokse mig. Min onkel straffede mig nogle gange, så har lidt ar på sjælen. Nationalitet? Amerikansk. Sprog, accent? Texas, er det ikke det? Syd. Tradition, hvad fanden er det? Thanksgiving, traktorrace, pickup, truck, meetups, våben, diskussioner, våbenkongresser, livserfaring, 9. klasse, arbejdet på en tankstation, indtil jeg fik råd til min første Ford F-150. Psykiske træk har en tendens til at være en smule voldelig og har nogle traumer fra barndommen. Værdier elsker en stor steak, store motorer og stram indvandrerpolitik. Verdensanskuelse, hvad betyder det? Meget snæversynet. Våben, værdier og... Ah! Og våben. Selvbevidsthed, tæt på ingen. Stil og smag, familie, tætte venner, tante og onkel har ikke sagt mere. 2 børn, som blev taget af konen. Bekendte. Jamen, hvordan skulle jeg vide det her? Er det her noget, man skal bruge til noget? Navn. Johnny McRedspit. Yo, hvad så allesammen? Mit navn er Johnny McRedspit. Jeg er 39 år gammel. 1,89 høj. Meget tykt bygget. Stærkt i ansigt og lidt solrød i skammen. Åh, ja. Det gør sgu da meget sjovt. Er det ikke det, vi gør? Kaptajn Morgan. Fødselsdag. 4. juli 1938. 1983. Og så skal det være... Så bliver jeg 39 i år. Er det ikke sådan der? Jo, det må være sådan der. Og så er fordi, jeg er 38. Jeg er 38 nu, og så bliver jeg 39 i år. Det er sådan der. Hvad siger vi? Bekendte miljø. Lille bundeby. Loyalitet. Elsker mennesker. Men hvis de vender mig ryggen, er de done. Meget lojal. Samvittighed. Tæt på ingen. Skylder ikke nogen noget. Kendte din mor. Wants, needs, styrker, svagheder. Skal man også skrive dem? Sådan der. Ej, jeg kan godt finde en anden navn. Chris. Chris McNugget. Halløj det allesammen. Mit navn det er Chris McNugget. Ej, tæt. Det kan også være et godt navn. Tæt. Tæt tyktarm. Mit navn er Tæt tyktarm. Tæt med 2, det er det rigtigt. Mit navn det er Tæt Debye. Teddy Bye. Amerikanske efternavne. Ted Turner. Bradshaw. Eller Cooper. Okay. Ted Turner. Født den 4. juli 1983. Hans krop er 38 år gammelt. 1,89 i højt. Tykt bygget i stærkt ansigt og solrød i ansigt. Hans barndom har været meget svært. Vokset op på en gård hos tante og onkel, fordi mine forældre kørte galt i deres pickup truck. Haft en lidt hårdt barndom, men havde min onkel til at opvokse mig. Min onkel straffede mig nogle gange, så har lidt ar på sjælen. Nationalitet er selvfølgelig amerikansk. Sprog and accent er også amerikansk and from the South States. Traditions, det er Thanksgivings, tractor race, pickup trucks, meetups, woman congresser, Donald Trump supporter events. Jeg har færdiggjort 9. klasse, har arbejdet på en tank, indtil jeg fik råd til min første Ford F-150. Psykiske træk har en tendens til at være en smule voldeligt og har nogle traumer fra min barndom. Okay, så er det dumt det her. See, 150. 150. Kan godt lide det vild med danst. Jeg skal downloade den der 5M-launch, så skal jeg ikke det? Hvad er det til? Det er sådan en RP-ansøgning eller sådan noget der. Verifying game content. Men hvad skal jeg så her? Brugernavn. Hvad er brugernavn? Det er ikke bare Jackstrat. Brugernavn Jakob. Din Steam hexcode, den bruger jeg da ikke. Hvad fanden er en Steam hexcode? Hvad er den der? Discord-navn. Har du læst forstået regler for nøjerne? Ja. Har du læst forstået omstændighed med sådan en? Ja. Hvem skal ofte over alle den her? Indsend. Check mails på NL-forum. Fanden NL-forum. Der bliver skrevet på Discord, når der er nogen, der har tid til samtaler. Så skal jeg lige forlade den der DNCR-server. Den er jo bag. Hvor er deres Discord henne? Nu er der faktisk bare en server. Jo, det er bare en server. Jeg kan ikke se, hvor jeg skal finde tingene henne. Updates. Er det under ansøgninger? Hvordan finder jeg en No Lives RP?